Det her. Det her. Det her. Det her. Det her. Det her er Help Marketing podcasten, lavet for dig, der arbejder med digital marketing, salg og ledelse, og som gerne vil opnå succes ved at hjælpe andre. Jeg hedder Erik Sings, og Help Marketing produceres af min virksomhed Nochmal. Det er 26. afsnit, og vi taler om Search Engine Optimization, SEO. Fokus med Help Marketing er, at vi skal blive bedre til at hjælpe hinanden, fordi det gør hverdagen rar for os alle, og fordi det er i mine øjne den bedste måde at skabe succes for sig selv og andre på, fordi vi simpelthen opbygger værdifulde relationer. I dag har jeg så besøg af Lars Skjoldby, og han er specialist i markedsføring på Google. Men inden da, der vil jeg gerne dele ugens content marketing værktøj med dig. Ugens content marketing værktøj er sponsoreret af IBA Erhvervsakademi Kolding. På mitiba.dk/help marketing, der finder du uddannelser som web content designer, web marketing manager og diplomuddannelsen i digital markedsføring. Du kan tage uddannelserne enten i Kolding eller i København. Så overvejer du en uddannelse inden for digital markedsføring, så kan jeg kun anbefale dig at gå forbi mitiba.dk/help marketing og tjek det ud. Redskabet i dag, det hedder Layout from Instagram, og det er helt nyt. I forgårs blev Layout for Instagram lanceret fra Instagram selvfølgelig, og det er en app til at samle billeder fra din mobiltelefon til et enkelt billede. Det vil sige, at du kan tage 2, 4, 6, 8, 10 billeder, whatever, og samle det sammen til et billede. Hvis du gerne vil vise billeder fra en fest, eller fra en konference, en kursusdag, eller noget helt andet, så åbner du Layout, og her vælger du så billederne og sammensætter dem ud fra nogle brugerdefinerede layouts. Ud fra nogle prædefinerede layouts. Du kan også finde billeder med ansigter gennem et filter for at gøre søgningen nemmere. Træk og slip billederne, zoom ind og ud og roter som du lyster. Og når du er færdig, så gemmer du billedet, og så kan du selvfølgelig dele billedet på de forskellige sociale medier. Du kan finde Layout from Instagram på Apples App Store og forhåbentlig også snart på Google Play. Tak til IBA for at være sponsor på ugens content marketing værktøj og se alle de gode tools samlet på nochmal.dk/tools. Derudover så skal jeg lige byde alle de nye Patreon-chefer velkommen. Velkommen til, og der er sket en del siden sidste uge. Så nu er vi næsten halvvejs til målet om at afholde kvartalsvise erfagrupper via Hangouts. Sådan en slags Help Marketing, hvor alle Patrons er inviteret. Så hvis du får værdi ud af at lytte med på Help Marketing her, så kan du give værdi tilbage, og så hvis du får værdi ud af Help Marketing, så kan du nemlig give værdi tilbage på patreon.com/eriksings. Og når du lytter til dagens interview med Lars Skjoldby, så taler vi selvfølgelig både overordnet, men også teknisk detaljeret. Og lyt nu godt efter. Uanset hvad du laver inden for content marketing, digital markedsføring, uanset hvad, så skal du som det absolut mindste kunne forstå, hvad SEO går ud på. Du skal simpelthen lytte med her. Du skal som det absolut mindste forstå, hvad SEO kan, og hvordan det spiller ind i det, som du har ansvaret for til dagligt. Det er du simpelthen nødt til. Der er ingen vej udenom. Så når det er sagt, så lad os lytte til Lars Skjoldby. Det lyder godt, Nana. Nu kommer den kedelige del. Jeg går ud fra, at I kan høre, hvad jeg siger, for ellers ville det ikke være synderligt spændende. Men nu kommer den kedelige del. Det er, hvor jeg skal lytte det hele igennem igen. Lad mig lige se, hvor mange minutter. Det er 4 minutter, som jeg lige har indtalt. Og så skal jeg fjerne alle de gange, hvor jeg har fucket op og sagt og sådan noget. Så nu kommer den kedelige, i hvert fald for jer, den kedelige del, for nu kommer jeg ikke til at sige noget. Nu ser jeg bare sådan lidt halvkoncentreret ud. Og skal til at ændre på nogle ting.
Nu prøver jeg lige noget. Nu prøver jeg lige at sætte computer... I stedet for at jeg kører det i ørerne, så kan det være, at I kan lytte med. Nu ved jeg ikke, om det fungerer så godt. Altså, I kan ligesom se. Computeren står herover. Det er den, der... ja. Og så har jeg en skærm heroppe til at se det hele på. Men nu prøver jeg lige at se, om jeg kan køre det med... ja, køre det på lyden herover og se, om det overhovedet kan lade sig gøre. Så er det måske en lille smule mere interessant. Det jeg i hvert fald kan se nu er, at det er Lars Skjoldby her i morgen, når den udkommer, og han taler meget lavt. I hvert fald lige på den lille bid, jeg har her, så der skal jeg lige skrue op for ham. Vi snakker om de faktorer, der er på hjemmesiden, som man kan optimere på, men også de eksterne faktorer, som linkbuilding og social media. Yes, så kører vi over i introsang. Det her er Help Marketing. Og så ligger den forkert. Den skal lige lægges over til der. Jeg prøver sådan ligesom, det her er Help Marketing, lige der, hvor den store, sådan, det er lige nu, det sker, når man lytter med. Og det er egentlig der, jeg lige skulle have den lagt hen. Jeg skal lige skrue op, så jeg kan bedre høre, hvad der foregår. Det her er Help Marketing. Så den ligger også forkert. Den skal jeg lige have til kun mere. Det her er Help Marketing podcast, lavet for dig, der arbejder med digital marketing, salg og ledelse, og som gerne vil opnå succes ved at hjælpe andre. Jeg hedder Erik Sings, og Help Marketing produceres af min virksomhed Nokmal. Det er 26. afsnit, og vi taler om Search Engine Optimization, SEO. Fokus med Help Marketing er, at vi skal blive bedre til at hjælpe hinanden. Fordi det gør hverdagen rar for os alle, og fordi det er i mine øjne den bedste måde at skabe succes for sig selv og andre på, fordi det simpelthen opbygger værdifulde relationer. I dag har jeg så besøg af Lars Skjoldby. Bla bla bla, han snakker bare derudad. På Google. Men inden da, der vil jeg gerne dele ugens content marketing værktøj med dig. Ugens content marketing værktøj er sponsoreret af IBA Erhvervsakademi Kolding. På mitiba.dk/help marketing, der finder du uddannelser som web content designer, web marketing manager og diplomuddannelsen i digital markedsføring. Du kan tage uddannelserne enten i Kolding eller i København. Så overvejer du en uddannelse inden for digital markedsføring, så kan jeg kun anbefale dig at gå forbi mitiba.dk/help marketing og tjek det ud. Redskabet i dag, det hedder Layout from Instagram, og det er helt nyt. Nu kommer der fuck op snart. I forgårs blev Layout fra Instagram lanceret fra Instagram selvfølgelig, og det er en app til at samle billeder fra din mobiltelefon til et enkelt billede. Det vil sige, at du kan tage 2, 4, 6, 8, 10 billeder, whatever, og samle det sammen til et billede. Hvis du gerne vil vise billeder fra en fest, eller fra en konference, en kursusdag, eller noget helt andet, så åbner du Layout, og her vælger du så billederne og sammensætter dem ud fra nogle brugerdefinerede. Se, og jeg har skrevet i min tekst, ud fra brugerdefineret, men det er jo prædefineret, så det er der, at det ikke gav mening i mit hoved, da jeg sagde det. Noget helt andet. Så åbner du Layout, og her vælger du så billederne og sammensætter dem ud fra nogle brugerdefinerede layouts. Ud fra nogle prædefinerede. Så der, og så gik det så op for mig, at det var prædefineret, det skulle hedde, så jeg skal lige have slettet, hvad bliver det her? 5 sekunder, så burde man ikke kunne høre det, og så høre. Så billederne og sammensætter dem ud fra nogle prædefinerede layouts. Så virker det. Du kan finde billeder med også finde billeder med ansigt. Og i og med, at jeg lige har fucket op, så bliver jeg kommet lidt ud af det, og så fucker jeg rigtig meget andet op. Men det er også fjernet. Der retter lige 10 sekunder. Du kan også finde billeder med ansigter gennem et filter for at gøre søgningen nemmere. Træk og slet billederne, zoom ind og ud, roter som du lyster. Og når du er færdig, så gemmer du billedet, og så kan du selvfølgelig dele billedet på de forskellige sociale medier. Du kan finde Layout from Instagram på Apples App Store og forhåbentlig også snart på Google Play. Tak til IBA for at være sponsor på ugens content marketing værktøj og se alle de gode tools samlet på nokmal.dk/tools. Derudover så skal jeg lige byde alle de nye Patreon-chefer velkommen. Velkommen til, og der er sket en del siden sidste uge. Så nu er vi halvvejs. Ikke. Så nu er vi næsten. På Patreon er vi ikke halvvejs endnu. Vi er, jeg tror det er $43 eller sådan noget. Og det er jo ikke halvvejs, når vi skal op på 100. Så når jeg siger halvvejs, så er jeg nødt til lige at... Så nu er vi halvvejs. Ikke. Så nu er vi næsten. Så er vi halvvejs. Ikke. Ja, okay. Fint nok. Så tager vi forfra, og vi sletter. Hvad bliver det?
2,5-3 sekunder eller sådan noget. Så lytter vi lige igen. Der er sket en del siden sidste uge, så nu er vi næsten halvvejs til målet om at afholde kvartalsvise alfa-grupper via Hangouts. Sådan en slags help marketing, hvor alle patrons er inviteret. Så hvis du får værdi ud af at lytte med på help marketing her, så kan du give værdi tilbage, og så kan du give værdi. Så hvis du får værdi ud af help marketing, og at lytte med på help marketing her, så kan du give værdi tilbage. Man skulle tro, at jeg kunne sige det her fuldstændig uden problemer, men det kan jeg ikke. Der er lige, hvad er der, 6 sekunder, der ryger igen. Lytte med på help marketing her. Så hvis du får værdi ud af help marketing, så kan du nemlig værdi ud af at lytte med på help marketing her. Så hvis du får værdi, hvor alle patrons er inviteret. Så hvis du får værdi. Og så er det vigtigt, at man lige klipper alt væk, der skal være væk, for det ellers siger jeg, og så hvis du får værdi, bla bla bla, så hvis du får værdi, og så lyder det jo ikke sådan godt. Så hvis du får værdi ud af help marketing, så kan du nemlig give værdi tilbage på patreon.com/eriksings. Og når du lytter til dagens interview med Lars Skolby, så taler vi selvfølgelig både overordnet, men også teknisk detaljeret. Og lyt nu godt efter. Uanset hvad du laver inden for content marketing, digital markedsføring, uanset hvad, så skal du som det absolut mindste kunne forstå, hvad SEO går ud på. Du skal simpelthen lytte med her. Jeg håber det sidste gang, hvor jeg kan lave. Du skal som det absolut mindste forstå. Du skal som det Yes. digital markedsføring, uanset hvad, så skal du som det absolut mindste uanset hvad, så skal du som det absolut inden for content marketing, digital markedsføring, uanset hvad, så som det absolut mindste forstå. Uanset hvad, så skal. Det er 12, 13, 14 sekunder lige ryger der. Inden for content marketing, digital markedsføring, uanset hvad. Du skal som det absolut mindste forstå, hvad SEO kan, og hvordan det spiller ind i det, som du har ansvaret for til dagligt. Det er du simpelthen nødt til. Der er ingen vej udenom. Så når det er sagt, så lad os lytte til Lars Skolby. Og sådan der. Vi er nu derhen, at nu har jeg lavet den første del, og den ender på at være 3 minutter 25. Nej, den ligger allerede ikke 10, tror jeg nok. Yes. Så når man ser på det her, nu skal jeg lige se, om jeg kan finde ud af at vise det her rigtigt. Det kan jeg ikke. Det her, det er Lars, der siger hej. Det her, det er intro lyd. Og så kommer hernede den smør, jeg lige har sagt på 3 minutter og 25 sekunder. Og det fungerer godt nu. Overgangen er også fin, så nu skal jeg bare lige have sikret mig, at den næste overgang også virker. Fordi så skal vi over til. Så skal vi have en lille, hvad er den her, 5 sekunder eller sådan noget. En 5 sekunders overgang. Nu vil vi se, hvordan det lyder. Og den skal være meget kort. Så lad os lytte til Lars Skolby. Yes. Hold igen. Det er du simpelthen nødt til. Der er ingen vej udenom. Så når det er sagt, så lad os lytte til Lars Skolby. Yes, så får man lige sine 4-5 sekunder. Yes, så sidder vi live sammen med Lars Skjoldby, og han er specialist i markedsføring på Google. Det er SEO, vi skal snakke om i dag. Han hjælper virksomheder med. Godt. Jeg har jo en god ven, der hedder Thomas, som redigerer selve lyddelen. Eller, deler er jo lyd, men han redigerer interviewet. Og han har så redigeret, hvad det her det er fra 4,5 minut til 45. Det bliver en lang udgave, den her. Det er cirka 40 minutters snak, som jeg har haft med Lars om SEO her. Og det er den gode Thomas Landahl, der laver alt det arbejde. Og det er jeg altså meget, meget taknemmelig for, at han gør. Fordi altså, jeg ville blive sindssyg, hvis jeg skulle lave det hele. Så, nu er der gået givet et eller andet.
Yes, så sidder vi live sammen med... Godt nok. Nu skal jeg egentlig bare lige have... Nu skal jeg lave de sidste 2 minutters speak, og der skal vi bare have lavet en overgang til at starte med fra det sidste. For gæsten Lars, han skal jo sige et eller andet som, jeg kan findes på de her sociale medier, bla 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 bla, og så skal vi lige høre, hvordan det lyder. Og lige få det sidste med her for alt det guldindhold, som du har delt med os. Mange tak, fordi du var med, Lars. Selv tak. Nå, det har vi snakket. Så siger jeg tak til ham på interviewet. Optimer, hvis ikke allerede, hvad der har guldindhold, som du har delt med os. Mange tak, fordi du var med, Lars. Selv tak. Selv tak, siger han. Og vi skal lige skrue lidt op for interviewet, så det ligger på højde med... Du har delt med os. Mange tak, fordi du var med, Lars. Selv tak. Yes. Sådan der. Så er den overgang lavet. Og det sidste, vi så skal nå nu, er at vi gemmer det her til at starte med. Men ellers, så skal jeg have lavet outro-delen. Nå, det er godt nærmere, at jeg kan underholde, selvom det var en kedelig. Men nu kunne I måske også høre det. Jeg plejer altså bare at have det i ørerne sådan lidt rart, selvom jeg er sådan så der alene på kontoret nu her. Og Nana spørger, hvor meget tid jeg bruger på at podcaste. Det er omkring 7 timer om ugen på at podcaste. Der er nogle uger. Jeg optager dem jo på den måde, at jeg optager 4 eller 5 afsnit i løbet af en lørdag. Og når det så er færdigt, så har jeg dem liggende, og så bliver de så ligesom lavet hver tirsdag aften. Eller jeg laver det sidste, Thomas han laver det i løbet af ugen, når det nu passer ham. Og så bruger jeg så en halvanden time her tirsdag efter arbejde for lige at redigere noget speak ind over. Og få lavet nogle noter. Thomas laver også mange noter, men dem redigerer sig lige igennem og få det hele til at køre, og så det kan komme ud på iTunes, så jeg bare i morgen tidligt, så snart jeg vågner, jeg kan trykke på knappen, at tingene ligger derude. Så helt konkret er svaret omkring gennemsnit af mit bud omkring 7 timer. Jeg er nok blevet en lille smule hurtigere, siden jeg har taget det, men jeg har ikke lige fået lavet sådan en tidsberegning på det siden da. Men nu skal det sidste indtales. Hvor er vi henne her? Og der skal jeg sige tak til Lars, og at man simpelthen skal gå i gang med sin SEO. Og så skal jeg sige, at næste gang, der er det Philip Rasmussen fra Steel Series. Yes. Og der er jeg nødt til lige at få lidt lyd på igen i ørerne. Fordi så kan jeg høre, hvornår jeg skal sige noget i forhold til lyden. Yep. Og det jeg har fundet ud af tidligere, er, at hvis man taler ind fra den der side eller den side, så går der fuldstændig ged i det, for det lige nu er mikrofonen, den er her, det er her, jeg har tændt. Og tidligere, der havde jeg den tændt over det hele, og så larmer det helt vildt meget. Og den her, det er jo sådan, hvis jeg spytter eller siger p alt for hårdt, så tager den det. Men, yes. Tak til Lars Skjoldby. Gør dig selv den tjeneste at gøre bare 2 ting for interviewet. Bare 2 ting i den kommende uge. Jeg lover dig, at det gør en kæmpe forskel. Bare 2 ting. Mange tak til alle patrons, der jo får noter og videoversionen af interviewet nogle dage før. Mange tak til alle patrons, der jo får noter og videoversionen af interviewet nogle dage før alle andre, og kan få navnet med i rulleteksterne. Og husk, vi er næsten halvvejs vores mål om den kvartalsvise Help Marketing for alle patrons. Så hvis du hjælper til, og du får værdi ud af at lytte med her på Help Marketing, så er intet bidrag for småt. Det er simpelthen bare at gå ind på patreon.com/ericsings, patreon.com/ERICZIENGS. Næste gang, der får vi besøg af Philip Rasmussen fra Steel Series. Vi skal tale om Reddit, og det bliver mega spændende. Og hvis du ikke kender Reddit, så gå ind
Bare lige google Reddit og se, hvad det er for noget. Det er super, super spændende. Ikke særlig udbredt i Danmark, men meget spændende. Og hvis du kender Reddit i forvejen, så kan du glæde dig, for Philip har rigtig godt styr på det. Tak til alle, der lytter med selvfølgelig, og en ekstra tak til jer, der har givet stjerner og anbefalinger på iTunes. Det gør en kæmpe forskel, så der er flere, der kan finde podcasten. Så jeg håber, du vil hjælpe mig med at bruge 1 minut af din tid på at lave en anbefaling på Help Marketing. Tak for nu. Husk, ved at hjælpe andre, opnår du også selv succes. Vi høres ved. Der var vist kun 2-3 gange, hvor jeg ikke lige gjorde det helt rigtigt. Og det er sådan altid... Nu kan jeg lige se det her. Lad os se det udefra. Det her, det er der, interviewet. Og så har vi outro-lyden her. Og så har vi min outro-tekst her. Og så er det, tænker jeg, fuck, det er alt for langt. Men det er det ikke, fordi der er nok 10-15 sekunder, som jeg skal cutte af. Fordi der har jeg sagt forkert, eller sagt eller hvad der nu gør. Og det det starter med at tænke, den går alt for langt den her, men og så begynder det at tale helt hurtigt til sidst, og det er jo ikke særlig godt. Og så skal jeg lægge nogle pauser ind bagefter igen. Men det er sådan en ting, som jeg så efter den også har lært, at det er ikke helt så stor en udfordring, som man kunne tænke til at starte med. Man skal lige finde det rigtige tidspunkt. Og skulle lige være jer lytte med os. Mange tak, fordi du var med, Lars. Nu siger jeg farvel. Kører vi over Tak til Lars Skjoldby. Gør dig selv den Det var lige lidt for tæt på. Jeg har lige sagt farvel til Lars her på interviewet. Og så... Så du det med os. Mange tak, fordi du var med, Lars. Yes. Kommer der outro-lyd. Tak til Lars Skjoldby. Yes, det der. Og den skal så lige, den kunne lige så godt bare lige falde på det rigtige tidspunkt, ligesom det gør i starten. Det er ikke et krav. Tak til Lars Skjoldby. Som sådan, men når nu man kan, så kan vi lige gøre det. Tak til Lars Skjoldby. Ja. Gør dig selv den tjeneste at... Gør dig selv den tjeneste. Det der. Allerede der gik det galt lige til at starte med. Skjoldby. Gør dig selv den tjeneste at gøre bare 2 ting på interviewet. Bare 2 ting i den kommende uge. Jeg lover dig, at det gør en kæmpe forskel. Bare 2 ting. Mange tak til alle patrons, der jo får noter og videoversionen af interviewet nogle dage før. Mange tak til alle patrons. Se, der har vi, lad os lige se her, fra 6:14 til 24, det er 10 sekunder, fordi jeg ikke kunne finde ud af mit Patreon setup. Bare 2 ting. Mange tak til alle patrons, der jo får noter og videoversionen af interviewet nogle dage før alle andre, og kan få navnet med i rulleteksterne. Og husk, vi er næsten halvvejs vores mål om den kvartalsvise Help Marketing for alle patrons. Så hvis du hjælper til, og du får værdi ud af at lytte med her på Help Marketing, så er intet bidrag for småt. Det er simpelthen bare at gå ind på patreon.com/eriksens, patreon.com/eriksens. Næste gang, der får vi besøg af Philip Rasmussen fra Steel Series. Vi skal tale om Reddit, og det bliver mega spændende. Og hvis du ikke kender Reddit, så gå ind og lige google Reddit og se, hvad det er for noget. Det er super, super spændende. Ikke særlig udbredt i Danmark, men meget spændende. Og hvis du kender Reddit i forvejen, så kan du glæde dig, for Philip har rigtig godt styr på det. Tak til alle, der lytter med selvfølgelig, og en ekstra tak til jer, der har givet stjerner og anbefalinger på iTunes. Det gør en kæmpe forskel, så der er flere, der kan finde podcasten. Så jeg håber, du vil hjælpe mig med at bruge 1 minut af din tid på at lave en anbefaling på Help Marketing. Tak for nu. Husk, ved at hjælpe andre, opnår du også selv succes. Vi høres ved. Det kunne ikke være bedre, det her. Så er der lige 2 af de der Yes, så kan jeg lige fjerne det her støj her fra rummet. Og der er ligesom 2 måder at fjerne støj på. Det ene er simpelthen bare at fjerne hele, altså både støjen, men også det sekund, som støjen tager. Men man kan også bare fjerne støjen, og så lade sekundet være, og så trækker den ikke ind. Og det er sådan, det må man lige afgøre med sig selv, hvad der er mest relevant. Hvis I lægger mærke til det, så kan man, hvis I lægger mærke til det, når jeg laver det her speak,
måske ikke så meget nu her, det er ikke svært, det er lidt svært at høre. Men læg mærke til det, når I lytter, at man kan høre min vejrtrækning rigtig meget. Og jeg gør det egentlig lidt med vilje, ligesom for at indikere, at nu skal jeg til at tale om noget andet. For jeg kunne sagtens lade være, og nogle gange tager jeg det også ud, hvis jeg synes, det er lidt for meget. Men det er meget skægt at lege lidt med de der ting. Nu, jeg lagde bare lige mærke til, at der var en, som jeg måske synes var lidt overdrevet, så den har jeg lige fjernet nu her. Men det, der vi i hvert fald henne ved nu, er at... Lad mig lige se. Jeg kan lige vise det igen. Det her det er stadigvæk interviewet. Det her, det er outro-musikken. Og hvis I lægger mærke til det, nu, så er autotalen blevet kortere, fordi jeg cuttede de der 20 sekunder af, eller hvor meget det nu var. Så på den måde, der er vi sådan set i mål. Det jeg bare skal have gjort nu, det er... hvad jeg skal have gjort nu? Nu skal jeg eksportere. Og der skal jeg så lige holde tungen lige i munden, at jeg kommer til at lægge det rigtige sted. At navnet er rigtigt. Og så er det, at man skal lave nogle metadata, således at lydfilen den indeholder kunstnere, som er mig, og det er meget kunstnerisk det her, og navnet selvfølgelig, og help marketing, og noget copyright, og ikke det er så vigtigt, men bare sådan, at det er som metadata på lydfilen, og nokmal.dk, og alt det der, som man gerne vil have med. Og så trykker jeg OK, og så tager det, lad mig se, 2 minutter, inden den er færdig med at rendere. Yes. Hvis jeg har nogle spørgsmål, så stil dem nu her, mens vi lige venter på at Audacity renderer. Fordi så skal jeg have uploadet det, og så regner jeg egentlig med, at inden for 15 minutter, der er jeg på vej hjem. Mens jeg venter på, altså medmindre nogen, der har sådan spørgsmål, så smid dem lige ind på Twitter, hvis der er noget. Ellers snakker jeg altså bare videre. Nu snakker vi videre, og så stil dem imens, så kan vi køre det der. Nu er det Twitter, vi har her. Lad os lige finde. Her kan I se, hvordan, altså det er noterne til help marketing, bla bla bla, auto, lille, læg mærke til den der lille røde streg. Kan man se det der, den lille røde streg? Det er fordi, jeg normalvis kører, det er Canva, jeg bruger til at lave den her hver gang. Og der var et eller andet problem med Canva, så man kunne ikke downloade det, så jeg blev nødt til at lave et screenshot af det. Og så var der en Chrome-browseren siger, at SEO ikke er et ord, så har den lavet en streg under, som at det her det er en stavefejl. Og så når der bare tager et screenshot, så kommer den røde streg med. Så det, rent dovenskab, så sagde jeg til mig selv, fuck it, det lader jeg være. Så når I ser den røde streg, så ved I hvorfor, og I er sandsynligvis det eneste, der ved, hvorfor der er en rød streg. Sandsynligvis også det eneste, der måske lægger mærke til det. Men når det er så sagt, så har vi Lars her, og her, kan I se, der står PowerPress lige der. Der kommer selve afspillingsting, altså der man skal trykke på for at afspille. Den kommer til at ligge her på live-sitet, når vi går live, og så kan man abonnere på gennem de her knapper. Og så er der masser af noter her, bla bla bla, noter. Og så ligger interviewet her også som video, men lige nu der giver jeg ikke komme ind, fordi det er skjult. Og det går så live i morgen, når jeg gør det andet live. Og det der hernede i content marketing værktøjet, så skal jeg jo selvfølgelig lige lave det om layout by Instagram. Det har de glemt at opdatere for sidste gang, og så skulle jeg selvfølgelig ændre det der, at der ikke står brugerdefineret, men prædefineret. Det var det, jeg ikke kunne huske, da jeg ikke kunne finde ud af, da jeg læste op, så den har jeg lige opdateret her. Og alt det her, altså det meste er jo bare genbrug fra gang til gang, så meget som muligt, undtagen det, der rent faktisk selvfølgelig er nyt.
hvis I bruger Yoast, det håber jeg gør, hvis I bruger WordPress, så har jeg selvfølgelig optimeret det, nu det SEO. Jeg kommer aldrig til at vinde noget som helst på SEO, fordi der er andre folk, der er væsentligt dygtigere til end mig. Men nu, jeg skal jo optimere det til et eller andet. Så lige om 2 sekunder, så har jeg den her del af WordPress, der kan jeg så uploade selve mp3-filen. Og der skal jeg lige have sat noget resume til iTunes ind, så iTunes også ved, hvad det er det her, hvad det er det handler om det her. Altså det er når I går ind på iTunes og siger, hvad handler det her afsnit om? Jamen det kan I se, fordi jeg copy-paster det ind fra noterne. Det skal man så fortælle iTunes, eller hvad det er det handler om. Så en ting, som altid irriterer mig grusomt meget, det er, at jeg skal have lavet, jeg skal bare fortælle WordPress, hvilket thumbnail der skal være til den her. Så når I deler det her på Facebook, og det håber jeg gør, når man deler det her på Facebook eller på Twitter eller et eller andet, så hiver den et billede ind, og hvis jeg ikke definerer, hvilket billede det skal være, så kommer der ikke noget, og så, ja, det ved I også, når man deler noget på Facebook eller andre steder, eller det er sådan så lige meget. Hvis der ikke er et billede med, så trækker det ikke så meget, så den tager jeg også med. Kategorierne er på plads. Jeg har lige fået gemt det her. Så for så vidt burde det eneste være nu, der skal laves, medmindre I har. Nu skal vi se her. Det sidste, jeg nu mangler, det er, fordi nu er Audacity færdig. Gem. Så nu skal jeg egentlig bare, hvor er min folder hen her? Nu skal det eneste, jeg mangler nu, er at uploade mp3-filen. Og det gør jeg, altså det er simpelthen bare at finde filen på harddisken, og så uploade den. Og det gode er, at man kan gøre det via WordPress, så jeg skal ikke op på en eller anden fil, eller en guide, et andet site. Og det gør det altså væsentligt nemmere. Jeg skal lige 2 sekunder. Der. Ja. Yes. Og den heldigvis har vi en sindssyg upload her på Bolius, så det tager ingen tid. Den er allerede 30% hen i uploaden, så nu bliver filen via WordPress uploadet til mit host, og det hedder Raw Voice, altså nej, det er virksomheden bag, men det hedder Blueberry hedder det. Det koster $20 om måneden for at få det hostet, og så kan jeg så se på tallene. Godt, så er den uploadet. Yes, look. Ja. Nå. Nu er det som om, den ikke kan finde det. Nu skal den lige have 2 sekunder. Nå, den var der. Yes. Så nu verificerer jeg, at det er den rigtige, og så fortæller den mig, at den er på 47 minutter. Det er en af de længere. Helst ikke over 40 minutter, men fra tid til anden, så sker det 47 minutter, og det lever jeg så med. Nå, nu er der så sket det, at det var jeg faktisk ikke klar over, at man skulle, men det jeg lige sagde med at få noter og den slags ind i iTunes, det skal man åbenbart gøre efter man har uploadet, fordi ellers sletter den det igen. Heldigvis er det sådan set bare er det bare noget copy-paste, men det er sådan lidt irriterende, at man ikke kan huske det. Anyway, nu er det ordnet igen. Så gennem plade. Så det er egentlig bare, der er sådan set ikke mere, vi mangler nu. Nu er noterne er på plads. Lyden er uploadet. YouTube er klar, og der er lavet annoteringer, så hvis man går ind og ser på det, så kommer sådan en lille dims op og siger, hey, vil du ikke hellere lytte til podcasten, eller har du lyst til at hjælpe på Patreon og sådan noget. Så nogle CTA'er, der er med der. Så enten senere i aften eller i morgen tidlig, så læser jeg det igennem igen, fordi
Bare lige for at sikre, at der ikke kommer fuldstændig tåbelige fejl. Og så trykker jeg på udgive, og så 5 minutter senere, så ligger det i iTunes klar til, at I downloader og lytter, og forhåbentlig kan bruge det til noget. Enten på cyklen på vej på arbejde eller hjem, eller hvornår man nu lytter til podcast. Jeg tror egentlig, at det var det. Ja, så det er, når man snakker uden at... Nå. Jeg har det sidste, og så lukker jeg altså, fordi jeg vil gerne hjem. Men jeg har, lad mig se, det her det er nummer 26, og jeg har 1, 2, 3 liggende nu, og så skal jeg optage den 7.4. Der skal jeg have et interview med Jesper Rønnow, som er direktør i Skats, om hvordan eller hvorfor direktører i Skats er på sociale medier. Det bliver super fedt. Jeg er rigtig glad for, at han gider være med. Og så nu får I lige alle behind the scenes ting her. Mark Schaefer, som er en af de her total social media content marketing guruer fra USA, der har skrevet tonsvis af bøger om det. Altså en virkelig cool fyr, har lavet også podcast. Han har lige sagt ja til, at han gerne vil være med i Help Marketing, så det er sådan lidt ligesom da jeg havde Marcus Sheridan, den her content marketing guru, før jul. Så der kommer en engelsk version igen, men det er først en gang i maj. Men det jeg vil sige, det var, at lige nu har jeg har ikke optaget det hele, men jeg har aftaler og optagelser frem til 27. maj. Det er min kærestes fødselsdag, men det er sådan en sag. Og ja, så en gang om måneden optager jeg så sådan 4-5, medmindre det er sådan en Mark Schaefer eller Jesper Rønnow-typer, de gider ikke, eller de gider sikkert godt arbejde om lørdagen, men de vil ikke bruge tid på mig om lørdagen, og det har jeg den største respekt for. Men sådan almindelige dødelige, de vil gerne hjælpe om lørdagen heldigvis. Så ja, der er en lørdagsoptagelse inden den 27. maj, og så deromkring har jeg nok en mere for ligesom at nå over sommeren. Og jeg ved ikke helt præcis, hvad jeg gør med sommeren, om det bliver sådan noget, at det hele, at jeg bare kører videre som klassisk, eller om jeg skal lave sådan en, mennesker og medier, hvor jeg laver et andet koncept for en måned, eller et eller andet, for at jeg kan nå at komme på ferie. Det har jeg ikke besluttet mig for endnu, men altså, fortæl mig, hvad I synes, så finder vi ud af det. Uanset. Der bliver ved med at være help marketing, men i hvilken stil, det er ikke helt besluttet endnu. Men ellers kører vi selvfølgelig bare videre. Jeg tænker umiddelbart, at jeg bare kører videre, ligesom om intet var hent. Det er egentlig bare, det er mest det, men det ser vi på. Jeg tror, det var det, jeg vil underholde med. Det er jo skændigt, at vi er oppe på 16 mennesker, der ser med. Det er egentlig meget sjovt, det er ikke. Jeg tror faktisk, jeg vil bede mig at gøre det her. Ikke ens betyder med, at du skal lytte med hver gang, men det er sgu bare lidt sjovt på en eller anden måde. Når nu jeg står heroppe alene og laver det, så kan jeg lige så godt have jer med på medhør og give lidt backstage info. Jeg ved ikke, om vi gør det næste uge, fordi der er påske, og jeg er nede på en gård et eller andet sted, så vidt jeg lige husker. Men ellers, hvis du har lyst til at lytte med her om tirsdagen, så er det omkring et eller andet sted mellem 18 og 20-21, hvor jeg optager det, og det kommer selvfølgelig på Twitter, så følg med der. Fedt, I lytter med, og vi ses. I høres i morgen, og så ses vi om et par uger.